Skynd dig herover, mand. Skynd dig her. 50 sekunder, så er jeg inde igen. Der kom sådan en kæmpe en. Ja, det der juggernaut, der var en pisse svær. Hoxon! Hoxon, help me! Hoxon, help me! Ej, Hoxon, du får mig ikke op nu. Jeg er helt nede lige om lidt. Og så Hoxon, you can do it. You can do it, mate. You can do it. Yeah, ja, jeg kom op. Jeg er helt nede. Hoxon is the hero. Ej, ja. Jeg er helt nede nu. Nej. Jeg vil spørge om 3 minutter. Åh, fuck nu af, mand. Nu kommer de jo bare alle sammen. Åh, oh, nej. Ej, jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan ikke arbejde med det her. Jeg kan ikke arbejde med det her. Okay. Jeg må ikke farme. 3, 2, 1. In your face. Læg dig. Ej, så er du der lige pludselig. Jeg kan ikke gøre noget, når det der smoke er der, mand. Jeg kan ikke arbejde med det, mand. Så væk nu. Nu væk med jer. For helvede, lortet. Og nu er jeg nede igen på grund af ham der. Jeg skyder ham i hovedet. Jeg skyder ham i hovedet. Bare skyder ham i hovedet, for helvede. Han er svagest der. Yes, sådan der, du fik ham. Sådan. Godt gjort. Overred mig. Red me. Red mig. Nej! So close. Nej. Hvor er vi dårlige til det der spil? Ej, det er også fordi, I skal blive ved med det pisse der. Okay. Jeg har klovnemasker på. Ja, det er derfor. Det er lort. Så har du nogle andre masker på. Ja. Har du taget en anden maske på? Har du det? Infected. Har du søst? Ja! Har du taget en anden maske på? Ja! Ej, hvor er du noob. Det har du da ikke. Jo. Hobbiten har taget en anden på. Jeg har også. Det kan jeg ikke se. Du har taget en helt almindelig. Du har taget en... Nå. Fuck, yeah, well. Man. Ej, hvorfor... Du skal ikke løbe efter den der. Okay. Nej, det er snedigt. Tag de masker der, mand. Det kan jeg ikke få lov til at tage på. Løb efter den der. Den der thermite der. Jamen, den er jo så sindssygt vigtig. Hvis vi nu... Hej, seriøst? Også fået en deployable eller noget, der har I fået en ammo bag, ikke også? Ja, jeg har også fået ammo bag, nemlig. Ja, det har jeg også. Skal vi prøve at aftale sådan, at vi sammen så går hen efter den der termite der, så? Jamen, fordi den er pisse vigtig! Den er mere end en op! Det er bare, det går bare... Det går bare den, der samler den første op, der kan samle den næste op, tror jeg. Nej, vi kan ikke tage den op, før vi har lagt den første. Så skal der bare en derover, og så skal jeg hente den, nemlig. Det er bare, det vil bare gøre det meget nemmere. Men så skal vi bare have en til at stå deroppe ved, hvad de, hedder det? En ind til den der bank manager. Ja, okay, jeg går hen til ham der bank manageren der. Skal jeg finde ud af. Der er serverrum herover, så det kan jeg også godt ordne, hvis der. Det kan jeg også, hvis der. Nu skal vi lige prøve at se, nu skal vi finde den der bank manager først, Tine. Jeg har styr på de der guards, så. Jeg er kapteret. Okay. Hvor er bank manageren hen? Det ved jeg sgu ikke. Han skulle gerne lyse op. Det er fuck. Han har gemt sig. Okay, så... Det ved ikke, skal vi prøve at starte nu? Nej. 1, 2, 1, let's go. Nej! Jeg var manager, men... Har du fundet ham? Nej. Men jeg var i hans rum. Jeg kan ikke finde ham, mand. Hvad fanden der, dreng? Hans telefon ringer. Find that bank manager. Jeg tror han er hernede. Han er hernede. Han er i rummet der, hvor det... Bank manager til mig. Jeg har fundet bank manager. Hvorfor er vi også kun... Altså, hvorfor var det kun mig, der var nedenunder? Det er jo... Nope. Det giver jo ikke nogen mening. Jeg er nedenunder nu. Vi er klar, hvis det er. 3... 2... 1... Sådan der. Væk med dem. Der var han. Hallo, det er her, han er, mand. Jeg har lagt ham. Har lagt noget, ja. Sådan der, og jeg har callet. Hallo, ned med dig, mand. Jeg har gjort det, alle ved ham. Godt, læg dem ned, alle dem her. Og så prøv at binde nogle af dem også. Fordi så så har vi styr på det, nemlig. Er der nogle folk heroppe? Ja, det var der faktisk. Ned med dig, for helvede, når jeg siger til dig. Sådan der, I ned med jer, for helvede. Sådan der. Jeg kan ikke gå sådan der. Godt. Ja, og så sætter jeg drillen i gang. Ja. Hvem har... Sådan der. Sæt drillen i gang. Jeg har taget det.
Godt, og jeg sætter det op her. Okay. Er der en, der har startet den der drill? Nej, men jeg har den nu. Jeg kommer med den, jeg kommer med den. Så går jeg ovenpå igen, og så bliver jeg derop. Okay. Så nå, det er den der. Er det for en maske? Kæft, den ser jo grim ud, den der. Hvad men? Obit! Jamen, I bliver her, mand. I bliver her, så skal jeg nok være herop. Okay. Så står jeg herop og, hvad hedder det, skyder dem herop fra toppen af. Hvad fanden fatter du? Jeg er rundt som dinosaurer. Eller? Sjovt eller andet, mand. Nice. Siger kig på mig. Ja, jeg går min vej. Husk at holde den der, hvad hedder det, det bord der, det skal I holde kørende hele tiden. Så, ja. Der ikke, så den ikke brokker sig. Nu kommer de. Der er 205 sekunder til den er færdig. Det er nemlig korrekt. Ja, det tager pisse lang tid sådan noget der. De kommer nu. Det ligner mig nu egentlig meget godt. Dallas. Og nu har jeg går ind til det der security show der. Hvor man går jo Honda mode den der, så bare sådan springe rundt og bare nakke hele lortet. Det er godt, nice. Hvorfor kan jeg ikke gå ind til det der security show der? Der var det. Åh jo. De kommer nu. Bæs, ja. Og tager den her pistol og lakker det første, mand. Jeg går op og løber hurtigt op og se om jeg kan skaffe noget, om jeg kan samle noget af det der thermite op. Ja. Ej, stop så. Jeg tror ikke, du kan. Ja, Hogster, han gør også meget. Fuck, man, nu er de jo alle sammen her i lobbyen her. Hold, jeg skal lige have den af en. Jo, jeg tog en til thermite. Åh, nice. Okay, cool. Skal jeg sende ind? Nej, der er ikke flere, der er kun to. Der er ikke flere. Fint. Så går vi tilbage til vores lobby, så. Der er en, der kommer en security eller en, Ja, nu kommer de. Nu skal jeg herhen til det der erase show der. Okay, fint. Det gør jeg lige. Okay, så skal vi jo bare blive her og holde stand. Så nu er der ingen grund til, at du stikker af hele tiden. Der er snipers, sjov. Er der sniper? Ja. Åh. Jeg kan ikke se ham. Så. Jamen, det er ikke herinde. Det er ikke herinde. Og nu fik de fat i en hostage for Sanda. Det går jo ikke. Sådan der. Jeg har styr på den. Læg jer ned, mand. Er de stadigvæk derovre, eller hvad? Åh, det der smoke der. Det er pisse tændt, ikke også? Sprayer bare ind i det smoke der. Sat, mand. Ah, fuck, nu skal jeg lade også, mand. Fem ikke noget røg, der skal redde jer, mand. Det er færdigt. Jeg spjæs. Læg dig nu ned, mand, din idiot. Og lige før han kommer de bare løbende, eller? De skynder sig bare væk, eller hvad? Ja, de løber over hele, mand. Det er fuldstændig meningsløst. Jeg er in your face, bitch. Sådan der. Jeg har ham på kornet. Jeg bliver skudt af en anden loft, tror jeg. Hvordan ser det ud med drillen sjov der? Ah, den er gået i stå. Jeg tænkte mig. Jeg starter. Cool. Åh, den er så lang til at starte igen. Fucking langt, så jeg bliver nakket. Jeg har prøver at holde styr på dem herfra. Der er snipers, husk det. Jeg kan jo ikke se de der fucking civilians. Jeg plukker jo bare, altså. Oh shit, man. Læg her. Jeg har en ammo bag, hvis det er, men jeg ved ikke, om jeg vil bruge den. De er snipers oppe i toppet, oppe i tårnet der. Ja, jeg er godt, men jeg skal have ammunition. Oppe i hvad for et tårn? Ja, jeg har fået ham ned, Jeg har ikke set sådan der sniper, så dem tager I bare. Sådan der. Rimestyr på det. Du lagger simpelthen. Ja, lidt. Altså, jeg kan godt spille væk. Har I en ammo bag dernede? Ja, vi har en ammo bag hernede. Tak. Der skal jeg have noget ammo, mand. Jeg lover på det. Sådan der. Nice nok. Get your face. Ned med jer, mand. Bitches. Hvordan ser det ud her? Ja, det er godt. Jamen, det her, det er en god. Altså, tredje gang er lykkesgang, jo, kan man sige. Wow, ja. Første gang, den var sådan rimelig. Oh, fuck. Jeg løb. Nu kommer jeg bare til at løbe ud i det hele. Første gang fucker jeg den op. Åh, nu smadrer jeg en civilian. Oh my god, du skal være med at sidde der i. Mange civilians nu. Fej, mand, altså. De spænder over det hele, mand. Kan de bare lægge sig ned, så rammer vi dem, ikke? Der er en, der dør der. Hvor fanden i helvede. Gider du godt lade være med det der? Tak. Hvor er den der sniper, når han sidder der? Han er død. Du når kun lige jeg bliver op, skudt på, mand. Fordi jeg døde. Og så ramte jeg en civilian igen, mand. De kan også bare lade være med at løbe. Spirit. Ja, jeg er her, mand. Jeg skal lige have fucking noget ammunition. Tag noget ammunition ind, hvor der ned. Ja. Bare den her bag. Jamen, de er simpelthen for dumme, de der civilians der, mand.
Bobby, du ligner sådan en grim en, altså. Ja. Let's go, let's go. Hvad er det, jeg skal have noget om til min gun? Hallo, du. Læg dig ned, mand. Go, go, go. Bitch, yeah. Bare run, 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 åh, oh, fuck, jeg har rimelig lav liv. Ja, så du bare pas på. Du bare løb ud i det, så jeg så redder vi dig. Jeg bliver bare her. Hmm. Holder øje med, de kommer. Men nu skulle der brænde to, ikke også? Jo, der er også to i gang. Ja, meget nice, meget nice. Hold død lige der. Very nice. Hvad siger du? Very nice. Hey, så har jeg den her over, så den her side med Hoxton. Okay, jeg har den her over så. Okay, så har jeg den med Spirit herover. Ja.